Vi trykker record. Velkommen til tredje aften her i vores begynderkursus i teknisk analyse og swing trading. Vi er kommet til kulminationen af de her tre dage, hvor vi skal kigge på candlesticks, som vi lige kalder aktiernes eget sprog. Vi skal kigge på en rigtig god og meget enkel begynderstrategi, 10-AMA-strategien, vi nævnte lige kort i går, og så skal vi backtrade alt det, vi snakker om i går, og vi skal komme ordretyper i maileren, alle de ting, som er strategien, alle de ting, som vi har snakket om sidst på dag, det kommer vi ind over, så vi kommer godt rundt om det hele. Så skal vi slutte af med at snakke om trading plan og om trading journal osv. Så det håber jeg, I er med på derude. Så jeg hopper lystigt over og deler min skærm. Nu skal jeg lige søge og sørge for, at det er den rigtige, jeg deler her. Ja. Lad os lige kontrollere, at chatten den virker. Så giv mig lige et tal, hvis I kan høre, hvad jeg siger, og kan se PowerPointet og alting. Ja, Søren han har været, og Rasmussen, det er jo godt, der er flere, der har fundet tastaturet. Det er fint. Som jeg sagde lige før, så har vi agendaen lige her. Vi skal se på candlesticks. Vi skal kigge på 10-AMA-strategien, vi skal backtrade, og det er der, vi skal bruge det meste af vores energi. Så slutter vi af med at kigge på tradingplanen og journalen, og så er der mulighed for spørgsmål og så videre. Og hvis I har yderligere spørgsmål, Søren havde lige spørgsmål i forhold til medlemskab og så videre her før, så altså, besvarer vi jo selvfølgelig også det der. Jeps. Jamen, hvis I er med på det, så kaster vi os stille og roligt ud i det, og ser om ikke vi kan komme i gang. Vi har været igennem en masse ting de sidste par dage. En hel masse nye begreber, garanteret også moving averages og S-curves og support resistance og alle mulige ting, har vi været inde over fear og greed. Og det er jo bare, ligesom i alle mulige andre fag, så er det fagets udtryk. Og vi bruger jo langt hen ad vejen de amerikanske udtryk for langt de fleste ting, simpelthen fordi, at ja, at jeg har lært det af mine amerikanske kolleger derovre. Så til at starte med, da vi underviste, der kendte jeg ikke de danske udtryk, men det må jeg så efterhånden fundet ud af, at der er derude. Men for at vi taler om det samme, så holder vi de amerikanske udtryk. Det betyder ikke, at vi ikke også forstår, når folk de siger støtte og modstand i stedet for support og resistance og sådan nogle ting der. Men ja, vi kaster os ud i det. Først skal vi se på candlesticks. Det er de her grønne og røde fætre, som I garanteret har set flere gange, og måske undrer lidt over, hvad er det her for noget, og hvorfor er det bedre end en ganske mini kurvediagram. Og det vil jeg prøve at forklare her. Candlesticks er en visualisering af den prisudvikling og den stemning, sentiment hedder det på engelsk, der er på markedet. Så vi siger, som jeg sagde før, det er ligesom aktiekurvenes eller aktiernes eget sprog, som fortæller os, hvad er stemningen på den her tidshorisont, vi nu vælger at kigge på. Det, der er med vores candlesticks, er, at de giver os fire datapunkter, hvor en almindelig kurvegraf faktisk kun giver os et, og det er typisk lukkeprisen. Så al den bevægelse, der er forekommet en hel dag, hvis vi kigger på en dagsvisning på en kurvegraf, den viser os kun der, hvor vi lukkede. Den siger ikke noget om, hvor har vi været henne i løbet af dagen. Og den her tur i løbet af dagen viser os rigtig meget om, hvor vi er på vej hen i morgen, og hvordan skal det se på det lidt længere tid. Så et candlestick viser os noget om åbne pris, højeste pris, laveste pris og lukket pris. Det kan vi ind og kigge på lige om et øjeblik. Det, det også giver et overblik over, det er selvfølgelig om, at er det gået op og ned, og det er jo på baggrund af farven. Et grønt lys, det er et bullys, det åbner hernede, vi husker snakke om at åbne og lukke på lysene i går, det åbner hernede, og det lukker i toppen, hvor det røde, det er et bærelys, det åbner i toppen og lukker i bunden. Men vi går ind og ser lidt mere på anatomien nu her, og det har vi her, og det kan godt virke, ikke frustrerende, men forvirrende lige her til at starte på. Nu tager jeg min tegne, dims, og nu skal vi bare se, så går vi igennem. Det grønne lys fra før, det kan også være hvidt. Det er vores bull-lys, og som der står her, så åbner det i bunden, og i løbet af
Det tidshorisont, vores lys det lever, hvis det er dagslys, så er det i løbet af den dag, fra markedet åbner til markedet lukker. Og hvis det er 3 minutters lys, altså, så er det de 3 minutter, som det her det nu går. Vi starter i bunden, og så i løbet af det her lysets levetid, der har det været i bunden, helt ned i bunden af vægen. Det er den laveste pris, og vi har været helt her i toppen af den anden væge. Det er den højeste pris, og så lukker vi her på den her pris, og det er lukkeprisen. Så det er de 4 datapunkter, jeg fortalte jer om lige før. Vi har også nogle betegnelser for tingene. Vi har kroppen af lyset, det er jo den her del her. Vi har vægen, det er dem her, der stikker op og stikker ned, og det er jo derfor, det hedder candlesticks, altså stearinlys. Er det jo i bund og grund, for det ligner stearinlys med en væge i. Og det giver altså en hel masse data. Når vi har et lys, som det her, med en lang nedervæge og en lang øvervæge, så fortæller det os lidt om, hvad der er sket i løbet af dagen. Og det går vi meget mere ind, når vi kommer over i vores charts lige om lidt, og de forskellige candlestick-mønstre, de ser ud. Men det giver os en hel masse information, hvis man lærer at læse det. Vores bærelys, de kan være røde, eller de kan være sorte, som dem her. De åbner i top, og på et tidspunkt i løbet af dagen, der er de ved helt heroppe på toppen af vægen, det er den højeste kurs, og de har været helt hernede i bunden, det er den laveste kurs, og så lukker de her i bund. Så det er simpelthen en måde, man finder ud af et hvidt lys, om den starter i bund og lukker i top, så er den bullish. Og et rødt lys, den starter i top og lukker i bund, så er den bearish. Yes. Og det skal man lige, det går lige lidt tid, og har man set på dem længe nok, og det behøver ikke være mange minutter, så har man fanget de her 4 datapunkter. Det her, de kan forekomme på alle tidshorisonter. Og det der er, nu har jeg, nu, lad os nu tage det her eksempel med det her lys, vi har her, det her bullelys. At inden for det her tidshorisont, der er der et antal mindre lys indeni. Så hvis det er et dagslys, jamen så er der faktisk 6 små lys inde i, som kan give os en masse data. Det kan være, at de har set sådan her ud. Nu prøver jeg bare lige for sjov skyld lige at tegne her nogle lys, som kunne se sådan ud herinde, ikke også? Vi starter her. Så er det rødt lys, ikke også? Og så kan det være, at det er grønt lys, og det her det er grønt lys. Og så har vi været helt heroppe, virkelig bull trend, og så er den helt hernede og lukker. Giver det ikke 6, som er 1, 2, 3, 4, 5, der er et til, så har vi et til her. Så har vi et rødt lys her. Men ellers er det grønne lys. Så inden for et hver tidshorisont, der er der et antal mindre lys. Så når man går ind på en kortere tidshorisont, så kan man gå ind og se, hvordan ser stemningen ud herinde, og hvad betyder det så for det store lysets betydning. Så man kan hele tiden skifte tidshorisonterne og danse det her overblik over stemningen på markedet på det givne tidspunkt. Jeps. Giv mig lige et tal, hvis der er ret til et A, hvis det her med candlesticks, det er sådan rimelig forståeligt, eller stille et spørgsmål, hvis det ikke er helt klart. Så prøver jeg at gøre det klart. Jeg ser, han har fuld af, og det er fedt. Godt. Vi skynder os videre. Vi har jo ikke travlt, men vi kan lige så godt udnytte tiden. Okay. Jeg går igennem de 3 mest brugte candlestick-typer, som hver især fortæller os noget om stemningen på markedet, og fortæller os rigtig meget om stemningen på markedet, afhængig af, hvor de er på vores aktiekurve. Så det er ikke lige meget, hvor lyset er på kurven, og det er ikke lige meget, hvordan lyset ser ud. Det er kombination af de her ting, som faktisk fortæller os en hel masse. Okay, det vi skal snakke om først, det er doji-lyset, det er sådan et, vi har heroppe. Det vil sige et lys, som åbner og lukker samme sted i samme kurs, og i løbet af det her lysets levetid har den været nede og op igen og ned igen. Og spinning top og high wave candles, vi kalder dem som regel altid under hovedbetegnelsen high wave candles, det er en lille krop, men en væge i begge ender, altså både op og ned. Og det som de her lys er, at det er vores ubeslutsomhedslys, det står også her. Ubeslutsomhedslys. Det her,
kan vi se, at i løbet af det her lysets levetid, der har bulls og bears, køber og sælgere, den ene og den anden har ikke kunne fået overhånd, så derfor er de enige om prisen. Den er sådan rimeligvis her, den skal være. Og når bulls og bears ikke kan få overhånd, jamen så ved vi jo ikke rigtigt, hvad der skal ske i næste lys. Så det er sådan et advarselstegn om, at der kan godt ske et eller andet lige om lidt. Det kan godt være her, trenden vender. Så hvis vi har en aktie i bull trend, og vi pludselig ser et doji, det er heldigvis nemt at læse her, så kan vi godt være forberedt på, okay, nu kommer den næste S-curve nok lige om lidt. Det er den lange øvre væge, og så bare det der tilstedeværelsen af en doji eller et high wave candle på toppen. Og der kan godt være tre high wave candles lige efter, og så kan vi godt tage ned og tage vores retest, efter vi så typisk vil foretage i trendens retning. Det kan også være, at bulls er så stærke, at vi bare skal opad. Men vi ved, at der kommer til at ske et eller andet, og det er sandsynligvis her, vi vender trenden. Får vi sådan en lys, så er det i hvert fald et godt tegn på, at der kan godt komme et pullback. Så den viden om, at vi kan vende her, den giver os en strategi, der siger, at hvis vi ser doji lys, så kan vi handle på den her måde. Og det er så her, vi bruger en stop limit ordre fra i tirsdags, vi kan huske det, som jo betyder, at vi skal op og have tændt kontakten på væggen, lyskontakten, og slå vores limit ordre til. Og når så aktiekursen kommer op og penger os ind, så køber vi aktien her, og så fortsætter vi opad. Så vi køber over doji-lyset og high wave candle-lyset, og vi har vores stop loss under. Easy peasy. Jeps. Så det er en ganske enkel strategi bundet op på det her lys her alene. Jeg vil jo tage sådan en handel her, hvis vi har haft en bull trend, har haft vores retest ned, så kommer der sådan en lys der. Fordi at så er det jo også her tegnet på, så er det nok her, vi vender, så skal vi opad. Så tager vi sådan en handel her. Jeg ville ikke tage den der handel, hvis det var på toppen af en kurve. Fordi det er jo nok et tegn på, at vi skal længere ned. Okay, giv mig lige et B, hvis dogeen giver mening, og I kan se, hvordan det her giver os et varsel om, at vi nok skal til at vende. Ja, så hopper vi stille og roligt videre. Der var et B der, der var på B. Det er godt. Igen, I stiller spørgsmål, hvis der er et eller andet, som er uklart, så altså, tager vi os af det. Det næste candle, vi skal kigge på, det er hammeren. Det er vores bulltegn. Og nu skal der til at ske noget. Hammeren kan se ud på forskellige måder. Vi har den optimale hammer, og det er den første af dem her. Det er et bulllys, et grønt eller et hvidt lys, som jo er startet her, har været helt nede, og så bulls de tager fat og skubber den hele vejen herop, og så lukker den her med det, vi kalder en shaved top. En shaved top betyder, at der ikke er nogen øvre væge, og det betyder, at når nu vi skifter til næste lys, så har trenden været så bullish lige op til, at bears har ikke haft mulighed for lige at sælge lidt af, inden vi skal videre op. Det er et dejligt bulltegn. Hvis der kommer en lille øvre væge på, så kan vi se, at så har aktien været oppe, og bears har kunnet tage lidt profit herop. Og det samme her, der er den jo startet herop, har været nede, oppe, og så solgt lidt af. Det er stadigvæk en hammer, men den allerbedste af dem, det er altså den første herovre. Når vi ser den her type hammer, så er strategien, altså den her herovre, så er strategien meget, meget enkel. For det første, så leder vi efter, lidt ligesom med dogeen før, i en aktie, en bulltrend, der har haft et pullback, eller en retest, så kommer det her lys. Måske har der været en doji lige før eller efter. Det kan vi jo ikke se efter, det ved vi jo ikke. Men det kan være, der har været en lige før. Og så kommer det her lys. Så er min måde at handle... Nu skal vi lige have det her visket ud. Sådan der. Måden at handle det her på, det er købs ordre her.
Det er igen en stop limit order, det er breakout handler. Stop loss under vægen, og så forventer jeg, at aktien næste dag eller til næste lys fortsætter opad. Den øvre væge her gør, at jeg faktisk godt kan i samme, hvis jeg ser den samme sted som før, godt kan vente et enkelt lys, således at det næste lys, der kommer, det skal jeg lige bekræfte, at det er på vej opad. Så fortsætter det et hvidt lys eller et grønt lys mere her. Okay, fint, vi er på vej opad. Så kører vi her, så kan vi sætte vores stop loss hernede. Og det samme med det sorte hammer her. En inverted hammer, altså en hammer på hovedet, er også et bulltegn, men ikke nær så bullish som de andre. Så hver eneste gang vi ser en inverted hammer igen ved support, altså aktien er bullish, den retester ned, så kommer sådan en her, så venter jeg altid og venter. Okay, lad os lige få næste lys med. Hvad vil det? Okay, det vil opad. Fino. Så kører vi her. Stop loss her. Så med de her tre, der skal vi lige have et bekræftelseslys efter, men med den her, der kører vi dagen efter. Yes. Det der er med hammeren er, at vægen må gerne være dobbelt så stor som hovedet, og jo mindre hovedet er, jo længere vægen er, jo mere bullkraft ligger der i den her. Der hvor vi ikke ser efter en hammer, og der hvor vi ikke handler den sådan, det er på toppen af en kurve. Så hvis nu siger, at aktien den er bevæget sig op, så kommer der en hammer, så er det ikke et tegn på, at vi skal købe det og sætte stop lossen der. Så kan det nemlig godt være et tegn på, okay, nu kan det godt være, at vi skal ned af, for herfra, der har den faktisk været hele vejen nede jo. Den var jo hele vejen nede, og så kan det godt være, at vi herfra faktisk skal ned igen. Så det her er ikke et bulltegn. Så det handler om, hvor er det henne. Så i bunden er en retest super. I toppen ikke så super. Godt så. Det er klart for en mere. Giv mig lige et tal for ligesom at nikke, mens I sidder derovre i mørket og siger, yes, det kan jeg, det kan jeg faktisk, det kan jeg godt se. Det her med hammerkendelse. Og der er rigtig mange begynder faktisk deres tradingkarriere med at gå ud og lave hammerhandler, fordi de er så nemme at se. De er simpelthen så nemme at se sådan en hammer dernede. Og det er en ganske fin strategi. Vi backtradede den her for nylig, og havde faktisk stor glæde af. Det er en af de ting, vi gør i øjeblikket. Vi har det, vi kalder weekend backtrading, som er et forløb, hvor hver eneste weekend, der åbner jeg op for en ny backtrading-opgave, som folk så løser i løbet af ugen og deler med os andre. Så vi kan få lidt øvelse. Så har vi Shooting Star, og det er jo, en bearish version af en hammer. Så det er hammerens onde lillebror. Igen her, vi har et lys, der åbner her, så har der været bulls, der har været inde, og så får bears overtaget, og så lukker vi her. Det her, det er det kraftige bear-signal. Så hvis nu vi er i en bear trend, nu skal jeg lige tegne det rigtigt her, nu skal jeg tænke om, vi er i en bear trend, og aktien den retester op, og vi får en bearish hammer. Jamen så er det den vi skal handle på fuldstændig på samme måde som før. Så shorter vi hernede, og det er så en stop limit sell. Vi vil sell to open, som vi kunne huske at snakke om i tirsdags. Hvor stop loss ligger her. Og ligesom vi talte om før, når der er en nedervæge, så kan man på de her lys, når de kommer sammen på samme måde som her, godt lige vente og se, okay, det næste lys kommer, er det så et bærelys, der på kraft, vi skal ned ad, og er det det? Yes. Så shorter vi her på en stop limit sell, og vores stop loss heroppe, det samme med den her. Og ligesom med hammeren, så kan vi godt få det, der hedder et hangman candle. Og det kommer typisk frem med en modstandslinje, altså i toppen af en opadgående kurve. Det er ikke nødvendigvis, at det er en bear trend eller en bull trend. Det kan også være en bear trend med en retest herop. Men når den kommer her, så kan det også godt være et svagt bear signal, som der står her også. Så lad os lige se det næste lys, der kommer.
Vi handler ikke på det, vi er bare opmærksom på, at det her, det kan godt være sådan en, et udråbstegn på, okay, vi skal nok længere ned herfra. Alright, hammeren og dens onde lillebror Shooting Star. Og det er jo fordi, det ligner sådan en stjerne, der med sådan en ildfane bagved. Jeps. Godt nok, I slipper for at tegne et tal eller A'er den her gang. Jeg formoder simpelthen, at I forstår det, eller også, at I stiller mig de spørgsmål, der nu må det være derude. Giv mig tre candlesticks. Nu slutter vi af med den sidste, som er vores long day candles. Og long day candles er i bund og grund i den korteste form et langt lys. Altså et lys, der er længere end det, som aktien normalt vil sætte. Så hvis ikke vi har haft en stor retest på Tesla i dag, så havde Teslas lys været long day candle. Og det kan godt være, at vi ender med det alligevel, selvom den var lige oppe ved 200 med at vende. Og det går vi ud og kigger på bagefter. Det er nemlig stort set den eneste bullaktie, vi har i øjeblikket. Så den kan godt være, at vi skal bruge lidt ekstra tid på, bare som eksempel. Så et long day candle, det viser, at vi skal videre i den retning. Det er et kraftigt signal. Så hvis det er en long day bullish candle, et hvidt eller et grønt lys her, mega kraftfuldt signal, så skal vi bare opad herfra. Og det samme, hvis vi har et rødt eller et sort lys, starter her, og så laver vi ikke andet end at sælge af nedad. Men det kan da være, at vi gabbede ned i forhold til dagen førs lys. Det er et meget stærkt bæretegn. Så skal vi længere ned. Men måden vi handler dem her på, kan godt være lidt kontraintuitiv. Og det handler noget om psykologien i aktierne at gøre. For prøv at forestille jer, at vi nu prøver jeg at se, om jeg kan tegne det her, og så skal jeg selvfølgelig have den rigtige farve på her. Ikke? Prøv at forestille jer her, at vi er i en fin bear trend, og vi har fået et antal bærelys i rap, og pludselig så får vi et langt bullys her, altså et bullys i rap, ikke? Og der kan godt være lidt vage på nogle af dem. Der er jo typisk være nedre vage her, når vi er i en bullaktie. Men den starter her, der er ingen vager, så hedder det for øvrigt et Marboso-lys, når den ingen vager har i den ene eller anden. Og hvis, ja, en Marboso, den har ingen vage, det er mega bullish. Så lad os lige prøve at lave en gætteleg. Hvis du startede din swing trade hernede, stop loss var hernede, og du oplever det her lys. Du er oppe 2R. Hvad tænker du på, når aktien den lukker den dag? Hvad overvejer du så nu? Skriv det over i chatten. Hvad tror I, ja, at man kommer til at overveje? Ole skriver, luk den. Lige præcis. Lige præcis. Lad os tage profitten og stoppe pengene ned i lommen. Det er jo derfor, vi er her. Og det er der rigtig mange af de andre, der også gør. Og derfor vil vi typisk, og mærk jer nu mine ord, typisk opleve en retest på godt og vel 50% dagen efter. Så måden, vi handler long day candles på, det er at lade den falde tilbage cirka halvvejs, ned til support, hvis der er en, samle den op her, og så tage turen op. For vi ved, at vi er en bull trend, men vi ved også, at når der har været så meget smæk på, for der var jo også smæk på de tre foregående dage, så skal den reteste, og den typisk retester 50%. Og hvis I har hørt rigtig godt efter ude i aktieanalyserne, jeg har lavet på YouTube og alle mulige andre steder, så når vi har den her paraboliske stigning, vi husker at snakke om det allerede i tirsdags, når vi snakker trend, når vi har den her meget lodrette, det er jo det, vi ser her. Så med den der lodrette trend, der vi ser på en dagslysning, hvis vi går ind på en uge eller en måned, så er det bare et langt kæmpe Marabosu eller long day candle, long month candle, kan det så være. Og typisk, så vil vi reteste 50%, inden vi fortsætter op, hvis trenden er til det. Det samme er selvfølgelig gældende med et rødt lys, at her shorter vi halvvejs op, så hvis vi har en bear trend, lang rødt lys, så forventer vi, særlig grad, hvis vi kommer ned til noget support her, hvilket vi typisk gør, så retester vi dagen efter, kommer ind short, og så fortsætter vi nedad. Det, man godt kan blive udsat for med sådan nogle long day candles, er, at der er i særlig grad med aktier som Tesla eller et eller andet, de meget hypede Nvidia, at
eller Bavarian Nordic, for den sags skyld, som bliver tradet rigtig meget også. At i stedet for, at den retester næste dag, så er der så meget købspres på den, at den gapper op og fortsætter måske endnu et long day candle dagen efter. Så bliver vi skipped, vi kommer ikke ind i aktien. Men hvor meget taber vi så på den handel? Ingenting. Så vi har ikke tabt noget. Så gælder det bare om. Lav en ny analyse, kom ind i nyste. Rasmus spørger, enten at sælge eller sætte stop loss højere op. Ja, lige præcis. Ja, og det er jo så den anden side, at man egentlig bare flytter sit stop loss højere op. Men der er rigtig mange, når vi får de her høje ture, så siger de, okay, nu tager vi profitten, nu er det godt nok. Yes. Super. Nu vi er her, så kan vi også lige snakke om bear og bull traps. Og det kræver vi lige, at vi lige renser brættet her. For forestil jer nu, at vi har haft en bullish aktie, og den har ligget og måske kørt lige ud et stykke tid, og så kommer de her to lys. Faktisk så... Ja, vi prøver lige en gang til. Vi prøver lige en gang til. Vi har haft en god bull trend. Vi har ligget her et stykke tid, og pludselig kommer der et long day lys med en shape top, og dagen efter et long day lys med en shape bottom. Det her, det kaldes tweezer top, og hvis den er i bunden, så hedder tweezer bottom. Og der er rigtig mange, der går long her, og så bliver de stoppet ud dagen efter. Og så kan det nær være, at aktien fortsætter nedad. Og omvendt, hvis den røde lys kommer først. Og det er hernede, ikke? Rødt lys, grønt lys, tweezer bund. Det er et mega bear-tegn med en tweezer top. Og det er et mega bull-tegn med en tweezer bottom. Og det er bare et tegn. Det er det, vi kalder en bull trap, hvor mega mange bliver grebet af stemningen. Nu skal vi bare op af her, og så derefter, så bliver der solgt af. Så det her, det er typisk retail trader, som jer og mig, der kører op her, og så kommer den store onde hedgefund manager ind her, og shorter herop. Fordi han ved, at det højst sandsynligt vil starte en ordentlig tur nedad med en masse stop loss, der bliver ramt, og så bliver vi presset længere nedad. Så det var en lille ekstra gevinst med vores tweezer top, tweezer bund og de her bull og bear traps. Det andet, det er så en bear trap, ikke også? Nå, så skal vi shorte, så falder vi ned, og så kommer der masse købsordre, så bliver vi bare presset op. Der var lige lidt ekstra psykologien over der. Giv mig lige et tal, hvis det blev en lille smule forvirret, og giv mig et to tal, hvis ja, det giver faktisk et eller andet sted meget god mening. Og giv mig et tretal. Det var alligevel. Der er ingen tal til mig. Der er sådan et. Okay, det er fint. Det er fint. Jeg hælder så meget på jer, jeg kan. Og så kan I altid gå tilbage og se videoerne. Og stille mig spørgsmål, når nu det kommer. Jeg har ikke en blog, der beskriver. Og det burde jeg jo faktisk have. Der beskriver tweezer top, tweezer bottom og bull og bear traps. Det skal jeg have skrevet. Den er kommer lige her på mine post-it her. Blog om bull traps. Sådan. Tak for det. Tak for det. Godt. Vi hopper videre. Nu skal vi kigge på candlesticks. Vi skal ud og finde dem. Først en lidt repetition fra i går. Hvad er trenden? Er vi bullish eller er vi bearish her på Novo Nordisk? For 2023. Er vi bullish eller vi er bullish? Tak for det, Rasmus. Vi starter nemlig i nederste venstre hjørne og slutter i øverste højre. Og vi laver higher lows. Det er jo vores bullindikator. Godt så. Er der nogen, der kan finde et high wave candle? Og I kan se nede i bunden her, der er der en måneds opgørelse. Så I fortæller mig cirka, hvis nu der er en doji eller high wave candle i september her 22, så siger I sådan, i starten af september, og så går jeg ind og ser, om det er rigtigt, at der er en doji i starten af september. Så er der andre dojis end den, jeg lige har highlightet, end de tre, jeg lige har highlightet? 1, 2, 3. Kan I se andre dojis derude? Nej. Oktober 23. Lad os se, om vi kan finde det. Oktober. Da, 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 da. Det er helt herovre. Der er tre. Ja, lige der. Fint.
fin, hedder det, doji, hvor vi åbner og lukker samtidig. Her har vi da en lang nedervæge, så her er vi ikke i tvivl om, hvordan den her handel skal ses op, for en lang nedervæge i bunden af en retest, det er det smukkeste bulltegn. Så det betyder, at vi skal ind her, stoploss her, fremad det går. Ikke så meget hul og meget. Nemlig, godt set. August, siger du så. Søren, det må være den her august. Ja, her har vi også på Highway of Candles. Det er rigtigt. Og her kan de her øvre være godt snyde lidt, for det plejer faktisk at indikere, at vi skal ned her. Men det gjorde de ikke her. Så de her ting, de virker. De virker bare ikke nødvendigvis hver gang. Januar, skriver John. Ja, rigtig fin Highway of Candles lige der. De er nemmere spot. Så lad os se, om vi kan finde nogle hammerlys. Samme metodik. Lad os se, om vi kan finde nogle gode hammer. Og lad os også se, om vi kan finde hammeren det rigtige sted. Altså i bunden af en retest på en bulltrend. Der er i hvert fald en åbenlys hammer derude, men der er også et par stykker andre. Og for lige mens I sidder og venter og skriver, så kan jeg sige, at den her Highway, den her Doji her, rent faktisk også kunne betegnes som være en hammer på grund af den længere nedervæge. Og vi vil handle den fuldstændig ens, altså ingen køb der og stop også. Men er der andre? Er der andre end den hammer der? Juli. Juli, det må være her, og så må det være den der, du taler om. Helt enig. Og der er faktisk også her og her. Og her kan vi se, at min yndlingspar. Det er vores Endoji, efterfulgt af ikke bare en, men to hammer faktisk. Det er en super fin indikator. Og der kan I se, at hvis vi har sat handlen op her med entry over og stop loss under vægen, så er vi først blevet prikket ind, så er vi først blevet filled den her dag her. Der går godt gå nogle dage, det er ikke altid nødvendigvis dagen efter, vi bliver filled. Og så har vi bare taget en super god swing trade her på vej opad. Så det her, det er den perfekte hammerhandel. Og vi kunne også have taget hammerhandel på den her, hvis vi ikke lige havde turen på den her, så kunne vi have købt her, stoppet også her. Eller vi kunne have sagt, men hov Peter, det er jo en rød hammer, så der vil jeg gerne lige vente til næste lys. Fint, så kører vi her og stopper os her. Og så har vi stadig fået turen op. Smukt, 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 smukt. Kan vi finde nogle long day candles? Vi snakker ikke om Arbosolys med shape top og shape bottom, men bare long day candles, det vil sige nogle lys, der er længere end det, som aktien normalt sætter. Der er et par stykker. Start august. Yes, lige præcis. Den er helt entydig, den der, ikke? Ordentlig smæk på. Men det er næsten shape bottom, ikke også? Vi starter her og slutter her. Og det, vi kan se med den her, er, at den retester ikke 50% ned og fortsætter. Men det gør den her op til gengæld. Godt long day candle efter alle de her bull indikatorer op. Og så retester vi faktisk mere end 50% ned. Altså, det er jo næsten hele vejen ned. Men hvis vi nu havde, jeg havde sat nok en entry op på toppen med det lys der, så jeg havde sat den op sådan der. Jeg var blevet filled, og min stop loss, det havde ligget hernede og rodet, så alt er fint, og så var det bare at kravle op. Og nu kan vi jo ikke se, hvor meget den fortsætter op her, men jeg vil være sådan lidt i grøn-rød her til at starte på, og afsted med den. April. April. Det er jo nok den, der du tænker på, men vi har faktisk også den der. De er faktisk også long, det kan. De er længere end de andre lys. Og den her, det er vores stort set shape top, shape bottom. Og den retester heller ikke halvvejs ned. Og der kan I se, at sådan er det. Hvis der virkelig er smæk på, så fortsætter det bare opad. Og så må vi jo tage bestik af det ved det næste lys. Okay, boom, vi skal bare opad. Lad os se, hvordan vi så kommer ind i den her. Pas på ikke at jage. I kan sagtens lade handlen stå åben i et stykke tid. Og hvis vi nu skal være helt ærlige, hvis vi har sagt, jamen jeg vil ind her på toppen af det lys her, så det er ikke helt 50% nede, men det er måske 33-25% nede, fordi der har vi en support. Jamen, så var vi blevet pinget ind her, og så var det stadigvæk en god handel. Vi har bare skulle vente et stykke tid, men vi var først blevet filled her også. Alle de her dage, de her næsten 3 uger,
hvor vi ikke var i aktien. Det er faktisk mere, fordi jeg tror, det er ugesvisen der også. Kan I se heroppe. Står W hernede. Så der kan I se, at det virker også på det længere investeringer. Yes. Vi har været inde på det, men nu tager jeg det lige alligevel. Når nu vi spotter længere nedre væger, så er det et bulltegn. Det her, det er et bulltegn, det er et tegn på, at vi skal videre opad. Det er super godt, når de gør det der. Omvendt, når vi begynder at få de her øvre væger, så er det altså et tegn på, prøv at se på den her stærke, stærke resistance, der ligger her, masser af lys, der lukker her, ikke? Så er det et tegn på, at vi skal et hugninger. Prøv at se her også her flere øvre væger, bæretegning også. Så her, det er måden, vi kan læse stemningen på markedet på. Det er derfor, vi kalder det aktiernes eget sprog. Nå, vi skal videre. Jeg sidder her og taler mig varm. Det er ikke første gang, det er sket. Og jeg kan garantere, at det ikke bliver sidste. Og så er der en milliard andre indikatorer, som du kan smide på dit chart. Nu har jeg bare lige klasket nogen på. Jeg tror, det er de fleste af dem, jeg har listet der, RSI og MACD og Bollinger Bands. Og der er Elliott Wave, og der er Fibonacci, og alle mulige gode ting. Det, som jeg vil anbefale dig, det er keep it simple and stupid. Jo mindre du har på dit chart, jo nemmere er det at overskue. Det, som du nok vil se på mange af mine charts, er, at med tiden kommer der mange support og resistance linjer, og der skal man altså ind og være og rydde op i ny og næ, for ellers bliver det noget rod. Keep it simple and stupid. Lær at bruge dem, der giver mening for dig. En lille bitte håndfuld, og sørg for at holde dit chart rent. Det der, jeg viser her, sådan er der mange begynder også chart, fordi de tror, jo flere indikatorer, jo lærer, jo bedre bliver jeg. Og det er ikke sådan, det er. Sådan er det. Altså med trading er det ikke sådan. Det er ikke en universitetsgrad, hvor når du går på universitetet, så lærer du noget nyt. Du kommer oven på din læring hele tiden. Du skal hele tiden lære noget nyt. Det her, det er ligesom at være håndværker. Du lærer at bruge hammeren, du lærer dine ting, og så går du ud og øver dig og bliver god til at banke søm i med hammeren. Så du skal ud og træne med de her få værktøjer, du har. I stedet for hele tiden at gå ud i Bauhaus og købe nyt værktøj og komme i med en hel masse ting, som du ikke ved, hvad man skal bruge alligevel. Bliv god til nogle få ting. Det her, det er et håndværk. Det er ikke en universitetsgrad. Giv mig lige et et-tal, hvis det et eller andet sted giver mening. Det er lige sat af med forskellen på at anskue trading. Eller teknisk analyse er det faktisk. Og det er jo smart her. Jeg giver jer ikke mulighed for at skrive to-tal, og derved sige, at nej, det er overhovedet ikke. Det er overhovedet ikke. Okay. Vi skal kigge på 10-MA-strategien, og så skal vi ud og øve det. 10-MA-strategien er en super enkel og super god begynderstrategi. Den virker på alle tider, så er sådan, altså, hvis du vil være daytrader, kan du bruge den. Hvis du vil være swingtrader, kan du bruge den. Hvis du vil være positiontrader, kan du bruge den. Hvis du vil investere efter den, så kan du også bruge den. Den viser dig en masse om trend og momentum. Det er det, den ligesom går ud på. Du udnytter momentum i aktien. Og det kan kombineres med andre strategier også. Men jeg anbefaler dig at bare at bruge den ganske enkelt. Nu skal jeg lige se, om den næste det er en forklaring. Det er det. Godt. 10-EMA-strategien går ud på, at du lægger en 10 EMA-streg, Exponential Moving Average, på dit chart. Og så hver eneste gang, at du har et rødt lys, der lukker over 10 EMA, det er det første, det ligger der. Og det er det første røde lys, der lukker over 10 EMA. Så i det her tilfælde, der har vi været nede og lukket under 10 EMA hernede. Og så venter vi på det første røde lys, der lukker over. Og husk, at et rødt lys, den starter i toppen og lukker i bunden. Så det her, det er lukket under 10 EMA. Så det er den her, der gælder. Så det første røde lys, der lukker over 10 EMA. Der sætter du din købsordre op over. Og de stopper også under enten lyset eller 10 EMA. Det, der er længst nede. Husk at give den en snas. Jeg kan sige, der er en support herovre, så ligger vi den under supporten. Der. Der er vores stop loss. Og til at starte på, der går vi efter 1,2 R. Og det gør vi de første fire handler. Og derefter,
så kan vi gå efter mere 1,5 eller 2R. Det gælder om at akkumulere lidt penge på kontoen til at starte på, som vi kan tabe af. Lad være med at gå efter 2 til at starte på. Gå efter 1,2. Så når nu vi er inde i den her handel, og vi tager vores, lad os bare sige, vi tager vores 1,2 heroppe i stedet. Fint. Så det næste, vi venter på, det er, at aktien den lukker under, under 10 MA, og det gør den ikke resten af tiden, fordi den er under med en væge, men den lukker ikke under, så venter vi bare til næste gang, den kommer under, og så tager vi det næste røde lys, der lukker over 10 MA. Giv mig lige et A, hvis det er lidt for simpelt til at kunne være sandt. Og giv mig et B, hvis... Ah, det tror jeg godt, jeg kan finde ud af. Ja. Og det modsatte er gældende med en bear trend. Nu går vi lige over på chartet herover, så øver vi os lige lidt. For vi har chartet her, så nu øver vi os på 10 EMA-strækning. Når vi er bullish, og det er vi herover, kan vi se, så er det, det første røde lys over 10 EMA. Når vi er bearish, så er det sjovt nok det første grønne lys under 10 EMA, vi handler på. Så når vi nu starter herover i højre side, så kan vi se, at det første grønne lys, der lukker under 10 MA, det er det lys, vi har her. Så i det her tilfælde, så er vores short order, den ligger der, og vores stop loss, den ligger hele vejen herop faktisk, for den er over 10 MA. Jeg ville nok ikke tage den her i virkeligheden, fordi jeg synes, afstanden fra lyset og op til 10 MA er for langt, hvilket betyder, at vi nok får en retest lige om lidt. Det er min erfaring, der siger mig det. Generelt, lige præcis med den her strategi, der er det en god idé bare at tage den, hver eneste gang signalet kommer. Vi ved, vi taber 50% af handlen. Vi ved, vi vinder 50% af handlen. Vi ved, vi taber maksimalt 1R, når vi taber. Vi ved, vi tager 1,2R eller mere, når vi vinder. Og over tid, så er vi positive. Ejeren i Real Trading USA, Jeremy, han handler kun 10 EMA-strategi på Tesla. Jeg tror, vi snakkede om det i går. Og han hiver altså mange penge hjem. Altså, det er nogle millioner, han sidder og ruller med derovre i USA. Og han tager måske 2 day trades om dagen, og det er det. Nogle dage, ingen overhovedet. Men han har også et R på 5.000 dollars, altså godt og vel 35.000 kroner. Så han kan også, har også noget at arbejde med. Okay. Vi har været bearish, så pludselig så begynder vi at lukke over 10 EMA her. Og så venter vi på det første røde lys, der lukker over. Er det det lys der? Lukker det her over 10 MA? Ja eller nej? Ude i chatten? Er det det lys, vi skal handle på? Nej, siger Søren, du er fuldstændig ret. Det lukker hernede. Så vi venter, og det første lys, der lukker over 10 MA, det er faktisk den doji, vi har der. Hvor var det nu, at dojien fortalte os? Fortalte jeg os, det er nok her, vi skal vente trenden. Men uanset hvad, hvis vi lige beslutter os for, nu følger vi reglen, uanset hvad. Vores købskurs er her, vores stop loss hernede. Bliver vi filled? Taber vi penge på den her handel? Nej. Ikke en øre. Vi bliver aldrig filled. Aktien, den skal lige lidt op dagen efter, og så fortsætter vi nedad. Der var lige et hul i nettet der, kunne jeg se. Kunne I høre, hvad jeg sagde? Okay. Vi, nej, okay. Men i det her tilfælde, vi ville aldrig være blevet filled på den her. For aktien kommer aldrig op til vores købsorder. Og det er derfor, vi bruger en stop limit, og ikke en limit. Vi tog blevet fældt den sammen. Okay. Så bliver vi skipped på ordren, det vil sige, at vi kommer igen. Det er der ikke noget, gør vi. Så venter vi til okay, nu er vi jo en bear trend, vi er lukket under 10 MA. Det næste grønne lys, det har vi her. Så skal vi ind der, hvor stop loss skal her. Igen stadigvæk, der er god afstand på dem. Også. Lad os nu bare sige, at vi fastholder den her trend her. Vi tror, vi skal længere ned. Dagen efter kommer vi igen. Vi er tålmodige, det går nok. Dagen efter kommer vi heller igen. Vi er tålmodige, det går nok. Og pludselig, bum, så bliver vi filled her. Og jeg tror nok i virkeligheden, så er vi blevet stoppet ud af den her. Fordi vi begynder at lave moving stop loss efter en cirka en 5 lys. Det er her omkring, så vil vores stop loss nok ligge her. Og så efter 5 lys mere, så vil vi lægge her, så har vi stoppet ud heromkring, og så har vi mistet 0,8. Men det er også okay, fordi vi mister mindre end i der. Jeg prøver lige at slette de her streger. Okay. Igen, vi bliver bearish hernede. Første lys, der lukker under 10 MA, det er jo faktisk det er jo den her.
Så har vi enter short her, stop loss her. Og den har været fin. Der har vi taget vores 1,2 hernede omkring. Og allerede på nuværende tidspunkt har vi tjent det tab ind, vi har taget på de sidste to handler. Eller den eneste handling, vi tabte på. De andre, den tog vi ikke, og den her, den er, hvad hedder det, den blev vi skip på. Så det var kun den her fra før, at vi mistede 0,8 på. Så vi er over ved 0,45 stykker. Vi går over og kigger meget mere på chartet på den her lige om lidt. Giv mig lige et tal derude, hvis I kan se, I kan se, at det her, det måske giver lidt mening alligevel. Og giv mig et total, hvis du synes, at der går for lang tid til, at aktien den kommer ned til en, for man tager handel. Sådan, han kan se det. Det er fint. Det er godt, Rasmus. Og som jeg sagde i går, find den strategi, der passer til jer. Og så er det den, man skal handle med. Og hvis TMA ikke siger altså noget, den har ikke sagt mig noget i lang tid, jeg er først sådan begyndt at acceptere den her på det seneste, så tag en af de andre mange strategier, vi har. I særlig grad, hvis I går over i vores begynder, eller vores fortsætterkursus, der kommer der virkelig en masse gode strategier med candlestick patterns og alle mulige andre gode ting ind også. Det her, det er jo bare den første dyb af stortåen ned i teknisk analyse gryden. Tag fortsætter kursus med, så får I nogle gode ting med os. Okay. Vi skal over backtrade. Så vi skal faktisk væk fra PowerPoint. Hurra for det. Over at kigge på aktien. Backtrading, det er tradernes driving range, eller skydebane. Her øver vi den tekniske analyse. Vi øver strategierne. Så lærer vi aktien bedre at kende. Så vi lærer både vores strategier og aktien bedre at kende. Og det er simpelthen nøglen til succes. Og det er derfor, vi bruger super meget energi på backtrading her hos os. Og opfordrer vores medlemmer til at backtrade så meget som overhovedet muligt. Ja, vi hopper over i TradingView, som er jo der, hvor jeg tilbringer helt uhyggeligt meget tid af min ellers... Åh, det var slet ikke det, jeg ville lige at trykke. Hvis lige på det forkert. Vi prøver igen. Der var den. Godt. Giv mig lige et T for TradingView, hvis I kan se min TradingView-skærm over i... eller ude på jeres skærm nu. Her kan I se, jeg har været i gang med at backtrade Amazon for et stykke tid siden, og lurer mig, om ikke også... håber ikke også, at Tesla også er. Nu, fordi jeg har snakket så meget Tesla, så finder vi altså lige, så finder vi lige den. Og så kan vi snakke lidt om den. Så prøver vi at backtrade den. Til at starte på, kan vi se, har vi ikke en hel masse, det er bare en masse streger, det er ligegyldigt. Godt nok. Godt nok. Vi har 10 AMA lagt ind, så den er klargjort til 10 AMA-strategien, så det er jo rigtig fint. Så lad os starte med det. I går, der lærte vi et par strategier. Dem skal vi lige repetere. Den første, det var vores stop, hedder det, support resistance strategi, hvor vi købte aktien, når den kom ned til support. Vi havde vores stop loss under næste support, og vi tog profit taker ved resistance. Den anden strategi, jeg lærte jer, det var en moving average strategi, hvor vi så, hvornår kommer ned til den her moving average linje, og så købte vi den der, eller også brugte vi blue line med 100 AMA. Og i dag, der har vi lært Palmer, Doji og Long Day Candle strategierne, og vi har lært 10 AMA. Så nu backtrader vi Tesla med 10 AMA strategien i stykke tid, og når vi har gjort det i en 2-3 handler, så får I lov til at bestemme, hvad for nogle af de andre strategier, vi skal backtrade. Så vi starter lige med og rydde lidt op her, skal vi lige have der. Og så skal vi spole tiden tilbage. Og det er det, der er det fede ved TradingView, at her, det har simpelthen her træningsværktøj. Hvis du går op her i toppen, jeg laver lige en peger, så vi altid kan være med. Det var ikke den der, vi prøver der. Herop, der står replay, og der går, det var lige langt nok, men lige, det var da irriterende. Prøv igen. Herop, den hedder, det var da feelings, som om der er et hul her midt i det hele. Deroppe, der står replay. Så den knap, den trykker vi på. Boop, så kommer der en lodret linje. Så rykker vi den til venstre. Og jeg tænker, at vi skal som minimum et år tilbage her på Teslaen.
Og så kan vi også lige få slettet den der. Der. Og vi skal lige have den lidt længere tilbage. Vi kører den herover. Så vi er i maj 23 nu. Det første, vi gør, det er jo at definere trenden. Hvad er trenden på Tesla nu? Er vi bullish eller bearish? BU for bullish, BE for bearish. Og imens I gør det, så lægger jeg lige lidt support og resistance på. Der er enighed om, vi er bearish, og det gør vi jo, det er vi jo, fordi vi laver lower highs. Det er jeg enig med jer i. Og hvis vi tager på en lidt større tidshorisont, så er den helt tydelig bearish. Ja, vi har lige haft en god tur op hernede, efter at være nede omkring kurs 100, og så taget turen op. Godt så. Vi laver, ja, så skal den er altid sving, og altid i lang tid bearish. Den har været super bearish i lang tid. Det er den rigtigt, så man skal være lidt varsom med den. Vældig meget varsom med den. Men når den så tager en bulltur, så er der ofte knald på, for der er super mange, der er super bullish på den noget. Nå, vi laver lige et par support og resistance linjer her. Og som vi kan huske i går, så er det jo der, hvor der er flest, der interagerer, der er de stærkeste linjer. Det er faktisk her omkring. Så det er ikke nødvendigvis her nede i bunden, men prøv at se, at vi har en hel masse toppe af bunden her. Næsten den bund her. Et par toppe af bunden her, og et par bunden herover også. Og vi kan faktisk gå længere til venstre og se om ikke. Og se den her, den korrelerer rigtig fint her. Og der vil sikkert være andre steder, vi rammer herover til venstre også. Yes, i år. Så, det virker. Det virker lidt skidt. Godt så. Så har vi, nu er vi bare nøjes med at have to linjer på. Som jeg sagde i går, det vi typisk ville, det er at gå ud på en månedsvisning først. Og så har vi nogle meget stærke linjer. Det er faktisk den her, vi har overhovedet. Det er faktisk en relativt stærk månedslinje. Og kan I huske, hvad en stærk månedslinje den betyder? Er den stærkere end timesvisning, for eksempel? Det synes jeg, den er. Og kan I se, den her times eller dagsvisning, vi havde her, det er faktisk også en månedsvisning, så den får altså også en rød streg. Og derfor så er det altså super god idé at gå ud på længere tidshorisonter. Find dem der, så stille og roligt kravle ind nu, og vi, hvad hedder det, måned, så ind på en uges visning. Er der nogen tydelige der, som, altså ud over det, vi har tegnet, man kunne jo nok argumentere for, at det hernede, det nok var en uge, og man kunne også argumentere for, at den skulle helt heroppe og ligge der. Det var ikke en daglig, men en måned, måske, eller uge selvfølgelig, der. Vi ser, hvordan jeg har med farver og tekst, så jeg kan skille dem fra hinanden. Ja, det tror jeg, det er det, vi har lige nu. Det behøver ikke at være for mange linjer. Og så ind på en daglig igen, hvor vi jo faktisk var lige før. Og så kunne man jo måske godt argumentere for, at der var en daglig linje overhovedet på, og sådan cirka her omkring, skal vi lige ind på. Og så template og lægge en daglig linje ind her på de her toppe her. Og bundene herovre, det passer meget fint. Godt nok. Sådan er jeg sgu ind og se. Nu kører vi bare 10 EMA strategien et par gange. Vi taler her den 11. maj 23, og det er i dag, vi kommer ind, og vi kan se, at vi har lukket over 10 EMA 2 gange med røde lys allerede. Så vi skal ikke ind bullish endnu, så vi venter egentlig bare. Og så kan I se hernede i bunden her. Nu skal jeg finde min tegnebimmer. Hernede i bunden, der er mine styreredskaber. Det var da lige godt. Fiends. Jeg prøver igen. Hernede i bunden, der er mine styreredskaber for min backtrading-redskab. Og ved at trykke på den her knap her, så går jeg frem et lys ad gangen. Ved at trykke på den her, så kører den automatisk fremad. Super godt redskab. Godt. Så det går vi i gang med. Vi får endnu et rødt lys, der lukker på TMA, så må det ikke, vi skal ned under. Nu, det skulle vi. Så nu kigger vi efter det første grønne lys, der lukker under TMA. Og det passer meget fint med, at vi er bearish, fordi aktien den er ret bearish lige her.
Her har vi faktisk det første grønne lys, der lukker under. Og vi har igen en meget, meget stærk supporter. I kan se, at den stopper på nordsiden af supporten, ikke også? Men det betyder jo ikke, at vi ikke kan tage den her. Og nu har vi besluttet os for, at nu tager vi alle de handler, der nu kommer. Så vi vil shorte under, og vores stop loss, den vil ligge over. Og der kan man sige, den helt rene siger, at det skal være over lyset og over 10 EMA. Jeg synes, det er lige tæt nok på, altså fordi vi kan se, hvor meget sådan lys det bevæger sig i løbet af dagen. Så jeg kunne godt finde på at lægge den helt herop over den resistance, som de er lige dannet. Og så tager vi 1,2 R, og kører vi ned, og der kan I se, at min risk-to-reward ratio, den hedder 1,21. Det vil sige, at jeg laver 1,21 R mod det ene R, jeg har risikeret her. Så det er målet. Nu ser vi, hvad om der sker noget. Aktien den vender. Vi har lukket over 10 MA. Så giver vi den lige en lille chance, men ellers normalt, så snart den lukker over, så plejer jeg at lukke. Men nu ser vi lige, ja. Og der går vi mod profit taker eller mod stop loss allerede. Vi er jo ikke filled, og det er jo derfor, vi bruger en stop limit sell her. Så det her, det er bare skipped. Så sætter vi den. Nå, okay, trenden er vendt. Så nu venter vi bare. På hvad? Hvad venter vi på nu? Hvilket lys sidder jeg glor efter? Et rødt lys, der lukker over 10 EMA. Okay. Finubil. Vi kører videre. Bum. Langt lys her. Hvis vi skulle handle den her som long day candle, hvordan vil vi så gøre det? Hvordan vil jeg handle det her? Hvis vi ikke handlede 10 EMA, men vil bruge en anden strategi, hvordan vil jeg handle det her? Hvordan vil I handle det her? Cirka hvor omkring med jeres entry være? Halv nede. Long day candle strategien. Ja, det er jo det, som hvad hedder det, strategien siger. I det tilfælde, der har vi en daglig support, der går igennem. Så jeg tror faktisk, at jeg vil købe på den her support her. Så det er ikke en særlig dyb retest, jeg forventer. Vi kan bare lige for sjov skyld og narrestreger, også fordi der ikke er en 10 MA lige her. I ser, om det vil blive fyldt på den her. Så ind der. Stop loss under 10 MA giver faktisk god mening her. Og så kan vi trække den her op til ja, 1,5 R heroppe. Men igen, starter også med 1,2, og lad os se, om vi kan følge den regel hele vejen igennem, og så se, om ikke vi kan akkumulere det der. Bum, vi er filled. Prøv lige at se den her lange øvre væg. Den kan godt være svær at se, fordi den ligger ovenpå. Nu prøver jeg lige, så jeg kan lige rykke den. På sådan en lange øvre væg, der er her. Ja, det her bæretegn. Nu ser vi, hvad der sker. Det er jo følgende også den første røde, der lukker over. Vi kommer ned til 10 MA, som også er en fin support. Laver en hammer, så her kunne vi lave en hammerhandel på den her. Den har en lang øvre væge, så det kan være, at vi skulle vende et lys mere. Det var så en hammer mere. Bum. Havde vi nu sat 10 EMA-strategien op? Nu blander jeg tingene sammen, jeg ved det godt. Nu bruger vi de lys, der kommer, for at tage et eksempel. Så prøver jeg lige at køre den her ud. Det er den, vi er i. Og vi har den første røde, der lukker over. Jamen så en handel på den. Og der kan man faktisk godt sætte den op, hvis ikke aktien den er løbet over det candle her, og man ser, du ved, tilbage i tid, der var sgu da 10 MA, men det så jeg altså ikke lige, så kan man sætte det op, når man skal sætte op på det første røde lys. Det her tilfælde, købskurs over, stop loss under 10 MA der. Så den ligner stort set den, vi er i. Og så træk den her op. Udfordringen ved den her handel er, at vi skal på nordsiden af den månedlige resistance. Og typisk, så vil den jo bukke herop. Så det er der, hvor vi kombinerer vores viden om tekniske analyser for de andre. Så nu har vi i virkeligheden to trades i gang på den samme. Det har vi to måder at handle den her på. Så den lader vi lige stå, og så kan vi køre dem. Vi er fedt på dem begge to. Bum. Der tog vi profitten på den første handel, altså den handel, vi tog på long day candle, altså ned til supportlinjen her. Så det var den her handel. Så er vi oppe 1,2. Og vi er også fed på den anden. Giv mig lige et tal, hvis det giver mening. Giv mig et to tal, hvis det er mega forvirrende, at jeg kører to oven på hinanden. Og giv mig et tre tal, hvis I er helt sat af. Og egentlig bare hellere med fodbold. Det er godt, Rasmus. Vi kører en efter den anden. Det var egentlig også bare for, at jeg greb chancen og vise, hvad det er. Det her, det er vores 10 MA-strategi, vi er inde på, og det er på det lys her.
Så vi, der gik 3 dage, fra vi så lyset, til vi blev filled, og det gjorde vi den her dag. Nu venter vi i hvert fald 5 lys, til vi flytter vores stopwatch. Så lige nu, der er vi i plus 1,2 R. Vil vi tage to lignende handler oven på hinanden i samme aktie? Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Så vi har været inde i 3 dage, så det er tredje lys. 3, 4. Og hvad forventer vi, der sker nu? Hvad forventer vi, der sker op i den her månedlige resistance? Skal vi videre? Skal vi retest? Hvad skal der ske? En venner, siger Rasmus, det tror jeg nemlig også. Den er lige præcis. Retest og afviser. Fuldstændig rigtigt. Fuldstændig rigtigt. Og vi har også 4 bullys i rap. Så snart vi går over 3 bullys i rap, så kan vi godt forvente, at nu kommer der en retest lige om lidt. Og så er det, vi vil månedlig support. Det vil være mega mærkeligt, hvis ikke den gjorde det. Det var mega mærkeligt. Det gjorde den ikke. Men til gengæld så har vi lige taget 1,2 R mere. Så det er jo det er okay. Så vi er jo så oppe på 2,4 R. Oh, hvor er det vel? 2,4 R har vi lavet indtil videre. Okay, så er vi på 5 bundlys. Jeg forventer, at vi skal ned til linjen her igen. Vi kører 10 EMA-strategien stadigvæk. Hov. Det er jo et rødt lys på nordsiden af den af 10 MA. Skal vi købe, skal vi sætte handel op på den der? Den der fine doji. Og hvorfor skal vi ikke det? Hvorfor er det her ikke her vi går ind igen? Vi er lige kommet ud, vi har lige taget 2,4. Hvorfor skal vi vente? Det er fordi det her ikke er den første. Ja, det tager på en værre doji i toppen, det er fuldstændig rigtigt. Men det er heller ikke den første røde lys, der lukker over. Det var jo den her nede. Så nu skal vi lige have aktien ned under 10 MA igen for at nulstille os. Og det kan godt have lidt lang udsigt. Nu ser vi. Ja, så er der god til en ven her. Så det er helt normalt. Vi har også haft en doji her, ikke? Også midt i det hele, der bare lige har taget en stop. Bum. Begynder vi at få øvre væger. Gaber op, sælger af, må ikke, vi snart skal have en retest. Nej, vi skulle have long det kan. Vi er ved at være der. Vi er ved at være der. Lad os lige gå ud på en længere tidshorisont og se, om vi skal have tegnet nogle flere support og resistance linjer, for nu har vi begyndt at være på nordsiden jo. Så hvor har vi den næste måned? Den har vi faktisk der og event. Ja, det er nok virkeligheden her, vi har månedlig. Og her kan man godt få et antal, og der skal man altså vælge dem, der er kraftigst. Og det er den her, her har vi 3 lys, der lukker og åbner hernede. Vi har toppene herovre, og vi er næsten med deroppe allerede. Så skal vi ind på en ugesvisning. Og der kan vi se, der er i hvert fald en linje her også. Det er toppen af lyset her, og så alle de lys, vi har her, plus top og bund herovre. Sådan der, huslys. Og det var sjovt nok der, hvor vi vendte. Ej, hvor er det tilfældigt, hva'? Okay. Og der har vi vores linjer lige over os. Så vi var ikke helt oppe alligevel. Så lad os se. Det var ikke det, jeg ville. Vi trykker lige på den rigtige knap. Der er mega bulltrend, og det er jo lige på sådan en tur her på Tesla, der er fed at tage, når Tesla laver de her ting her. Nu nærmer vi os uden support, ser hvad der sker. Og I kan også godt se, at med de strategier, vi anvender, så kan det være super svært at komme ind senere hen. Og det er også okay, for vi forventer efter sådan en stejl tur, og så skal vi altså have en retest på et tidspunkt. Der var hul i nettet der. Nu godt, jeg ikke rigtig sagde noget. Så vi giver den lige et par lys mere. Bøjler igennem ugen i support, det er ikke nok vildt. Ah, den gør en hold derop. Så nu begynder vi at få noget retest. Vi skal bare lige ned og lukke på den anden side af den grønne, så kan vi komme ind igen.
Ja, vi tager lige en time af mere, og så går vi ind, og så kan I overveje, hvilke andre strategier, I gerne vil have, vi får testet. Men det ser da ikke ud til, at vi kommer ind lige i forløbet. Der er godt nok en bull trend. Vi venter bare. Vi kører stille og roligt frem, til vi lukker under. Okay, vi har været under. Vi gav ned, men vi lukkede over, så vi stadigvæk bullish. Vi har ikke under endnu. Begynder vi snart at komme. Og prøv lige at se her, hvor meget vi ligger omkring den her ugenlige support og arbejder. Sådan der. Endelig rødt lys, der lukker under. Nu er vi nulstillet, og nu kan vi faktisk godt tage det næste bull, hvis vi vil det. Men nu er det jo en bear trend, så nu skal vi se, om vi kan få et grønt lys, der lukker under TMA. Det var det der. Så shorthandlen her, den hedder her. Og ja, stop loss, den ser nok fint ud her. Og grund til, at jeg siger der, det er, at vi er over TMA, vi er over den ugenlige, og vi er faktisk også over de her lys her. Og vi går ned og tager 1,2. Oh, det bliver snært om. 1,2 der, det er på lige omkring månedlig. Det kan godt være, at vi lige kommer en vage ned og henter os. Det må vi håbe. Vi ser. Den skulle bare opad herfra. Ja. Så vi lukker den her, for det vi har faktisk har fået, vi er jo en bull trend, så vi behøver ikke at jage vores bear trades, men det vi har fået, er jo den første røde lys, der lukker over TMA her. Fordi vi er blevet nulstillet, det er det første røde lys, efter vi vender igen. Og det ser vi så første dagen her efter her. Øj, så sætter vi bare stille og roligt op på stort set der, hvor vi er. Stop loss hernede under support. Og 1,2, det er lige under den månedlige, så ser vi, om vi kan komme ind og tage den. Der bliver vi godt nok skipped. Igen, lad den stå åben. Det sker der ikke noget ved. Lige et par lys her, se om vi skal ned. Det kan være, der kommer noget ned der. Og udvise noget tålmodighed. Det går den ikke. Men der kom en retest, en lille en, men ikke ned til os. Det er der ikke noget ved. Okay. Hvilke andre strategier kunne I godt tænke jer at få gennemgået? Vi har 20 minutter nu. Nu bruger vi lige en eller to trades mere, og så går vi over, og så snakker vi trading plan og journal og sådan nogle ting. Så er der en strategi, som vi har gennemgået i dag eller i går, som I særlig godt kunne tænke jer, at vi prøver at backtrade her på Tesla. Og det er først til mølle, så det er bare at sige til. Hvis ikke andet, så finder jeg jo bare på. Det er altid en god moving average. Yes, sir. Den kører vi med. Det er også, den er mega god. Godt. Vi er i en bull trend. Så det vi savner, og det vi gerne vil have, det er, at vi får en retest som den her, som kommer ned til noget support. I det her tilfælde, så er vi jo lige, vi har lige lavet en retest ned til en support. Det var 10 MA-linjen her, der var support her. Og hvis vi havde tegnet at gå ud på en eller anden tid, så har der sikkert også været en linje her. Men nu er vi ved den månedlige, vi er faktisk over. Så det jeg forventer nu, er at aktien den køber op, kører ned og henter os, og så fortsætter opad. Så det er lidt det, som vi skal sætte en handel op efter. Så vi venter lidt lys mere. Og vi skal lige gøre fri af linjen, som vi gør i. Sådan er. Vi skal være mere fri af linjen. Vi venter lige lidt mere. Der kommer også retest før. Og ja. Det første grønne lys under, så det er godt, at vi skal længere ned nu. Vi venter bare. Eller også så siger vi, okay, vi er i en bull trend. Vi er i en bull trend. Det kan vi jo se. Oh, dumme linje. Når vi er i en bull trend, så vil vi jo gerne ind og komme ned til en god support, og det er den blå linje her. Så det vi egentlig bare siger, så kører vi næste gang kommer ned, så håber vi på, at vi tager en tur med ned i morgen. Vi har en S-curve herover, så vores stop loss ligger i hvert fald under den. Der. Vi kan også se, at der er et gap herover, som ikke er filled. Vi ligger lige i den her, der hedder sådan en snas over. Og vi går efter 1,2. Den har vi der. Vi lige vores tal op. Vi har to kompjenter til videre. Lad os se, om vi bliver fedt på den her. Ikke endnu. Jeg tror, vi bliver fedt på den der. Nu ser vi, hvad der sker. Det gjorde vi. Der kan I se, at den bliver mørkere her. Så nu har vi været inde i 2 dage. 3. 4. 5, så fylder vi vores stop loss første gang, og vi bruger 25% reglen, og det vil sige, at vi deler vores stop zone op i 4, så den første det er 25% oppe, så nu kan vi kun miste 0,75 R, det er jo meget godt.
Så lader vi gå 5 lys mere. 1, 2, 3, 4, 5. Puh, det kan godt være, at vi bliver stoppet ud nu. Det er der ikke nok at vide. Vi mister mindre end helt her. Og fordi vi ikke kan flytte den helt op, fordi så er vi stoppet ud med det samme, så flytter vi den op sådan lige under det her lys her. 1, 2. Så bliver vi stoppet ud der, og har mistet, lad os sige 0,66. Så fordi så er vi, så er det cirka 33%, vi har taget her. 0,66 er mistet vi på den her. Det var da ikke rigtig noget at gøre ved. Vi har stadigvæk 1,8 tilbage. Så vi er jo stadigvæk over. Gør det igen. Nej. Sådan der. Der. Så det er det, vi har nu at gøre godt med. Okay, så starter vi forfra. Hvad er trenden? Det kan vi lige sidde på, mens StreamView lige får opdateret sig. Hvad er trenden lige nu? Bullish eller bearish? Og Søren han spørger, hvorfor flytter stop loss, når den var så tæt på? Det gør vi, fordi vi følger reglen og siger, at hver femte dag, der følger vi vores stop loss. Og det er simpelthen derfor, vi gør det automatisk. Det, som vi også kunne lægge en regel for, og det plejer vi at have, det er, at vi må ikke flytte stop loss på en dag, hvor den går imod os. Og det er simpelthen for at sikre os, at vi ikke flytter stop loss i panik. Så lige præcis det der med at flytte stop loss, det skal være automatisk. Det skal være by the clock, samme måde hver gang. Med enorm selvdisciplin, så man ikke bliver grebet af frygten for at miste penge eller et eller andet, og så flytter den alt for højt op, eller flytter den ikke og bliver stoppet ud, eller alle de ting. Så følg reglen. Det er det, jeg giver det mening sådan. Og Rasmus, ja, jeg synes også, det er en bear trend. På den lange sigt er vi bullish, på den korte er vi bearish. Så hvis det her er bearish, så skulle vi jo shorte og ved den ugenlige. Og så se, om vi ikke kan lave nogle her på regnet. Og jeg vil jo sige, at vi skulle jo nok have vores stop loss her omkring. Og så går vi efter 1,2 igen. Der. Kan du mene sådan? Og der. Og der. Så lad os se, om ikke vi kommer op og bliver hentet op her. For vi ved jo, at når vi har sluppet den, så skal den op og retest, og så skal den længere ned. Ja. Giver den lige lidt. Nej, den er løbet fra os. Sådan der. Så forventer vi, hvad forventer vi, når vi kommer ned til den ugenlige? Hvad skal der ske hernede? Fortsætter den bare igennem mod syd? Den er retester, ja. Og så kommer der lige et cowboy trick til jer her med det samme. For normalt så vil vi jo bare sige, okay, men så skal den retest, det vil sige, så skal den op, og så skal vi ind her, og så skal den længere ned. Men det er en stærk månedlig support. Altså som i rigtig stærk månedlig support. Den ser mere og mere stejl ud på vej ned, og vi kan se, at på det her lille grønne lys, har vi faktisk ret høj volumen. Så jeg tror, at når vi kommer herned, så vil vi faktisk vende og begynde at køre op igen. Så derfor så tager jeg ikke en bear trade her, men udviser noget af tålmodighed. Den kommer ikke engang derned. Lad os nu se, hvad det her bliver sammen. Det kan godt være bare være en bearish retest. Så var det her, vi skulle være short og sådan noget, men volumen sagde noget andet. Og sørg mig, om ikke jeg havde ret. Sørg mig, om jeg ikke havde ret. Og det var ikke engang hukommelsen, der sagde det. Okay. Okay. Og så er det, når man kommer hertil, så er det, man skal spørge sig selv, er vi bullish, er vi bearish? Hvis vi bare kigger på 10 EMA, så er vi jo bullish, fordi vi er vitterligt nord for 10 EMA også. Og med det der lange grønne lys der, så kunne vi godt kigge på det. Så kan vi jo bare bruge long day candle med at komme ind. Ja, det skulle nok være her omkring, det passer med toppen på det lys herovre. Skal vi gøre det et forsøg? Skal vi ind der?
stop loss der, og tager vi 1,2 der. Vi er blevet penget ind, og det er altså på spidsen af vægen her. Spidsen af dagens væge, og lige nede, og aktiverer vores limit order. Og nu er vi inde 3. Det kunne godt være, det bare være en bearish retest, nu ser vi. Det her, det er jo nok det, vi kalder en bear trap fra før. Kan I huske, vi snakkede om det? Bullish trend, lige pludselig hugger ned skarpt, og så samme dag, kraftig opad. Det ligner en bear trap, og det er et tegn på, at vi godt kan komme opad. Nu ser vi. Vi har været inde i 4 dage, så vi første stop, flytte stopbordet efter næste dag. Den var der. Vil du stoppe låset første gang, så har vi allerede vundet, og vi mister ikke et helt R. Ja. 2, 3, 4, bum! 1,2 er mere. 1,2 er mere, så er vi oppe på 3 R. Sådan der. Okay, lad os stoppe på en high note her. Og inden vi går væk fra backtrading, forstår I, hvorfor backtrading er så stærkt et redskab, både til at lære strategierne at kende, men også til at lære aktierne at kende? Giv mig et ja eller nej på det spørgsmål der, mens jeg stille og roligt pakker sammen her. Yes, sir. Godt nok. Man kan bruge timer på det her. Og vil man være god til trading og sine investeringer, så bruger man timer på det her. Så man bliver altså, man finder den tidshorisont, man vil være i markedet på. Hvis det er investeringer, så kommer man jo bare ud på en ugenlig eller en månedlig visning. Og så laver man sine setups derude med sin analyse. Fuldstændig en samme analyse. Så skulle man være købt hernede også. For det var jo en god support. Eller hvis man er daytrader og handler på 3 minutters lys, jamen, hov, det ligner jo fuldstændig det samme, bare hvor kortere tidshorisont. Yes. Fedt, godt, dejligt at kunne bibringe lidt der. Vi hopper over og afslutter i søvn med søvnkanonen her i PowerPoint. Og det er der jo ikke, det er der jo ikke nogen, der synes, det er mega sjovt, men det må være sådan der. Og jeg fortsætter, I kan se. Giv mig lige et P for PowerPoint, så I kan se. Fortæl mig, I kan se skærmen her, som jeg sidder med. P for PowerPoint. Tak for det. Godt. Vi skal videre. Vi har backtraded 10 af strategien, og det var en fornøjelse. Nu skal vi over og se på et af vores vigtige styreredskaber. For de fleste, der er på markedet, og i hvert fald de fleste, der starter med trading, de tager de her kurser, og så springer de den sidste lektion over med tradingplanen, og så går de bare i gang. De glemmer at backtrade også, og så går de i gang, og så efter et tidspunkt, så skriver de til mig, det der bræk, du underviser i, Per, det virker jo ikke. Og det er fordi, at de begynder at justere i strategierne, de følger ikke strategierne, og de er ikke konsistente, de har ingen selvdisciplin. Hvis man har en plan, så begynder man at indsnævre sig. Stille og roligt, måske en til, hvilke aktier må jeg trade? Hvilke strategier må jeg trade? Så derfor så vil jeg til enhver tid anbefale at skrive en tradingplan og hænge den op foran mig. Jeg har min tradingplan hængende på væggen over mig her. Den ser lidt anderledes ud der, fordi nu har jeg gjort det nogle år, så jeg ved, der er 4 hovedregler, jeg skal overholde, for ikke at miste for mange penge, og den er sikkert som arm i svømmehallen. Når jeg ikke overholder dem, så mister jeg penge. Så, tradingplanen, det er super vigtigt. Det er super vigtigt at have sin tradingplan, fordi så ved man, hvad man skal. Og så når man sætter sig til computeren, så skal man ikke, om i dag, der vil jeg handle hammer, men i går, der handlede du altså 10 af, jamen det kan godt være, men i dag, der bruger jeg hammer. Nej. Hvis der står i din tradingplan, at du kun handler 10 af, så er det kun den, du handler. Men så kan det også kun den, du har backtradet. Men jeg vil til med til anbefale, have 2-3 strategier, du er super god til. Jeg
bruger TMA, jeg bruger S-curve-strategien, som vi underviser i til oktober, og så bruger jeg, hvad hedder det, candlestick patterns, altså mønstre, som er en fortsætterkursus strategi. Det er de tre, jeg primært bruger. Og når jeg sidder og backtrader for mig selv, så er det de tre. Og jeg er kun swing trader, det vil sige, jeg er ikke inde og øver daytrading på 3 og 5 minutters lys. Nej, jeg øver på dagslys og nogle gange på timen, men det er primært dagslys og kun på de aktier, jeg typisk handler i. Og det er for mig typisk de syv store amerikanske teknologiaktier, The Big Seven, Magnificent Seven. Typisk lige i øjeblikket. Kan jeg også, altså når jeg laver analyser for medlemmerne, så tager jeg også alle mulige andre. Men det er de syv, når jeg laver mine egne handler. Ingen grund til at sprede det meget mere ud. Vi ved, der er smæk i dem. Okay, tradingplanen giver mig retning og rammer. Det kan vi godt lide. Det hjælper os med at strukturere alle dine forskellige handelsstrategier. Og den sætter dit mål. Hvad er dit mål? Og den viser dig, hvordan du kommer derind. Så hvis du ikke har noget mål, så vil alle veje føre dig derhen. Det er vist et godt gammelt ordsprog. Der er fire hovedoverskrifter i en tradingplan. Der er dit why, som er den første. Og her, der beskriver du, hvorfor er det, at du bruger så meget tid væk fra familien inden foran skærmen på at øve dig og undersøge aktier og lave teknisk analyse og alt muligt andet. Den skal altså være sådan rimelig stærk, særligt når nu vi kommer hen på vinteren, og det er surt, og det er træls, og måske har du tabt tre handler i træk, så have et stærkt why. Så skal du ind og beskrive, hvilke strategier er det, jeg anvender. Og det må man gerne begrænse til de her en to-tre stykker, som jeg lige beskrev. To-tre strategier. Behøver ikke meget mere. Men det kan godt være, at du her til at starte på i din backtrading skal ud og prøve de forskellige strategier og finde ud af, hvad for en er, der tiltaler dig. Og jeg ved bare per erfaring. Jeg ved på erfaring, det var huller i nettet der, at det, der tiltaler mig, er ikke nødvendigvis det, der tiltaler andre. Så skal man ud og finde det med sig selv. Så har vi en styring, den kommer ind på lige om lidt, hvad det er. Det er noget med, hvad er mit R, hvor stor er mit R, hvornår må jeg flytte min stop loss, hvilken regel bruger jeg, og forskellige andre ting. Og så til sidst, belønning og konsekvens er rigtig god at have. Hvad gør jeg, når nu jeg har lavet 20 R på en måned? Hvordan belønner jeg mig selv, og måske endda også min familie, fordi at nu kan de se det gode i, at jeg bruger den her tid på det. Og konsekvensen, det er, når du overtræder din trading-regel. Ikke når du taber penge, men når du når du ikke overholder din trading-plan. Hvad gør du så? Og det kan være alt muligt. Altså, jeg har haft vokset mine ben. Jeg er høj og har pænt lange ben, og det gør en rimelig nalder. Jeg har stået op og roet 10 km om dagen i en uge. Jeg har måttet lade være med at drikke kaffe i en uge og løbe ekstra antal kilometer og gøre alle mulige ting. Alt det der fysisk er jo så ikke noget problem, for jeg er soldat, og det er jeg glad for. Så man skal finde på noget, der er noller for en. Noget, som kan mærkes, som man ligesom kan forstå, at det er det, skal jeg lade være med. Og det er ikke særlig dansk at straffe sig selv på den måde der. Men det virker. Så det er det, man du ser her i det her. Så dit why, din motivation, det første punkt, hvorfor er det, du bruger den her tid? Og den motivation holder holder dig til ilden, og der er ikke noget som lige at teste din motivation op mod din ægtefælle partner, og giver det her mening. De er altid som regel dem, som kender os bedst. Lav en god motivation. Næste, det er strategier. Altså, hvad er det for en strategi, vi handler? Jeg har nævnt fire af dem her, ikke også? Det er meget specifikt, men også, hvilke aktier er det så, jeg handler? I kan huske, hvis jeg går tilbage, her på den her strategi, jeg har her, ikke også? Der har jeg nævnt fem aktier. Jeg har nævnt lige præcis, hvor jeg må finde inspiration til aktier, og hvilke strategier jeg må... det er så hammerstrategien, jeg snakker om her, ikke også? Styring. Hvad er kriterierne for at købe? For at sætte stop loss og for at sælge aktien igen. Hvad er det for nogle regler, jeg bruger? Simpelthen være meget specifik. Hvor stor er mit R, og hvornår må jeg forhøje det? Min regel er, at når jeg har været succesfuld, altså haft plus i 2 måneder i træk, så må jeg hæve mit R, men aldrig mere end en 1% af min kontostørrelse. Hvor mange handler om ugen eller måneden må du tage?
Less is more. Tag kun de helt gode handler, der hvor du tænker, det her, den er lige, jeg springer gæret, over gæret, hvor det laves på nogle steder, det her, den er lige øjet, den tager jeg. Sæt dig et mål for måneden, og det behøver det ikke nødvendigvis, hvor mange er laver jeg. Men det kunne i særdeleshed til at starte på, altså de første par år, så kan målet for måneden være, at jeg overholder min tradingplan. Det der med at lave er, det skal nok komme, når du har styr på alt andet. Vi skal være små robotter, der bare eksekverer. Og igen, når du kommer ind i en tabende streak, hvor meget må du maksimalt tabe på en uge? Hvis nu du siger, at jeg må maks tabe 3 R på en uge, hvis du kommer op på 3, så trader du bare ikke mere på den uge, så bruger du tiden i stedet for at sidde og trade, så bruger du tiden på at backtrade, og så kan du starte igen næste uge. Det her, det har noget med følelser at gøre. Det har noget med at undgå, det vi kalder revenge trading. Hævn trading, for det taber man altid på. Hvis man har tabt 3 handler og siger, åh, nu skal jeg samle det her op igen, jeg skal tjene det ind igen, så taber du helt sikkert igen næste gang. Fordi du har ikke hjernen med, så bliver der alt for mange følelser indover. Yes. Og belønning og konsekvens, det har vi lige talt om. Hvordan belønner du, når du har gjort det godt i slutningen af måneden, og hvad er konsekvensen, når du ikke overholder planen? Og det er i bund og grund jo egentlig meget enkelt med den her tradingplan, men det er åbenbart så enkelt, at der er mange, som ikke gør det. Og det er min allerstørste anbefaling. Lav en tradingplan. Ha' den liggende foran dig. Juster den en gang om måneden. Når du kommer ud af måneden, så kigger du på dine handler, og så justerer du accordingly. Og det kommer ind til det næste. Kigge på dine handler. For en ting er at have en tradingplan. Næste, det er og at have en tradingjournal. Og nu skal vi, nu finder jeg lige den her. Jeg lægger herover og viser jer vores trading journal her for Real Life Trading. Og det her, det er den journal, vi bruger til at passe vores personlige trade. Så det er dem, vi er i øjeblikket. Og der kan du se, at vi er nede 2,6 R allerede på måneden. Vi er stoppet ud af 3 handler. Det er noller endda temmelig meget her på C Limited, som gapet ned i dag. Man kan se 0,6 og 0,2 eller 8 på de andre. I en tradingjournal, der er selvfølgelig, hvilken dag er det, jeg køber, hvad er det for en aktie, min købskurs, min stop-loss-kurs, fordi vi er flere, der analyserer sig, hvem er det, der har taget handlen og forskellige ting her. Jo mere data du har, jo mere kan du gå ind og analysere på bagefter. Og det er således, at hvis jeg har haft en særlig dårlig måned eller en længere stykke tid, så kan jeg godt gå tilbage i tid og kigge på mine tradingplaner for flere år tilbage og se, passer det egentlig overens med den her måned? Er der noget med september måned, der er noller? Hvad er det for nogle strategier, jeg er særlig god til? Hvad er der nogle ting, jeg taber penge på altid? Så skal jeg lade være med at gøre det. Og det ved man kun, når man har en journal, som man kan holde sig selv op på. Så en journal og en tradingplan. Og er du medlem af Real Trading, så har vi eksempel, at de her eksempelvis ting til dig liggende inde på dit dashboard, som bare går ind og henter det. Det er super smart. Super smart. Så man kan komme i gang. Okay. Okidoki. Vi hopper kortvejet over i PowerPoint igen, og så er vi også ved at være ved vejs ende. Skal jeg lige finde det. Der var det. Nej, det var ikke den. Der var det. Hen til den lille pige der med slikpinden. Godt så. Godt så, godt så, godt så. Vi skulle have chatten frem der og væk med den. Og hvad gør vi så nu? Vi har lidt talt om det kort vej til at starte på, men hvad er min anbefaling for jer nu, hvor vi er kommet til afslutningen her på vores begynderkursus? Det er nu tid til, at du skal ud og backtrade. Og du skal have lavet dig en tradingplan, og bare på baggrund af kursus her, så kan du begynde at snævre ind, begynde at lave overskrifterne, og tænke, hvilke aktier tænker jeg kunne vil trade, hvilke strategier af dem, jeg har undervist her, de her 4-5 stykker, tænker jeg vil trade. Så jamen, til at starte på, så vil jeg begynde at få øvet mig lidt på det, ud at øve ude i trading nu, så man får det ind under huden, og ser, om det her er noget for mig overhovedet. Derefter så vil jeg gå ud og tage vores gratis fortsætterkursus. Det ser cirka sådan der ud, og det gjorde det i hvert fald i gamle dage. Det ligger ud på hjemmesiden, så det kan man bare gå over og klikke på. Og igen, når man er færdig med det, ud og backtrade igen. Backtrading bliver en fast del af dit liv herefter, hvis du gerne vil lave swing trading. Og så har vi jo vores fantastiske fællesskab, hvor der er lige underkanten af 100 i øjeblikket.
Gode medlemmer, som deler erfaringer, deler du ved, roser dig, når du har gjort det godt, og giver en krammer, når det er træls. Vi mødes hver onsdag fra 8 til 10, hvor den første halve time, det er repetition, begynder og fortsætter kurset, så går vi ind og holder lektioner. Vi har fokuseret på candlesticks, vi har fokuseret på 10MA-strategien, og så skiftes mellem at undervise og backtrade det, vi lige har undervist, mellem de to gange. Den næste halve time, det er det, vi kalder show me your trade. Så der går medlemmerne ud, og så viser de handler, de har taget. Og så giver vi dem feedback på handlerne, og vi diskuterer, og vi fortæller, spørger dem, hvorfor tog du den her handel? Og det er simpelthen for at få lidt sparring på de handler, man tager. Super populært derude. Og så slutter vi af den sidste time med live aktieanalyser. Så de aktieanalyser, I har set ude på YouTube, som var måske et kvarter, jamen der er der jo en time, og så er det de aktier, I har bedt om hver gang. Så der er en godt og vel en times analyser, afhængig af, hvor mange aktier I beder mig om at analysere, hver onsdag og igen hver lørdag. Og onsdagen, der kan I være der, og uanset hvad, så får I optagelsen per mail. Og i weekenden, jamen, der får I den så per mail, og laver den i løbet af weekenden sådan set. Så det er det, vi gør, og så har vi jo en masse andre kurser og en hel masse andre aktiviteter i løbet af sådan et år der. Ja. Og ja, nu har du så et præmieforløb her. Det er faktisk, der skulle stå, hvis du gerne vil have fart på, hvis du gerne vil sådan i gang, altså hvis du beslutter for, at det her, det er det, jeg gerne vil, så overvej at melde dig til vores mentorgruppe. Starter her den 16. september. Det er 9 uger hver mandag klokken 8 til 9, hvor vi går ind, og så får vi virkelig masseret den her tekniske analyse, vi har talt om her i aften, og i de sidste 3 aftener. Kommer ind, kommer i bund med, begynder at fortsætte kursus, og en hel masse tradingpsykologi. Så når du kommer ud i den anden ende, så har du styr på den tekniske analyse. Så alt det her, du selv skal ud og famle med nu, det har du styr på, det garanterer jeg i den anden ende. Det ved vi. Vi har gennemført det her et antal gange, og det er det, som folk altid siger i den anden ende. Der er én ting, vi er gode til, det er at undervise. Og så er det op til dig at applikere det, vi har undervist bagefter. Okay. Jeg kan se, at Søren har stillet spørgsmål, jeg kan se det. Han spørger, er mit R ikke for lidt for lille? Det er omkostninger ved trading. Det var i forbindelse med tradingplanen, du spurgte det, ikke også? Hvad var det, jeg havde sat op omkostninger til det op? Eller trading, hvad hedder den? R. Her var R. Duk, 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 duk. Hvad skal jeg skrive den? $500. Det er absolut ikke for lidt. Det er over 3.000 kroner. Så nej, det synes jeg ikke. Lige nu er mit R $100, og jeg startede med $50. Efter jeg kom hjem fra USA, der har jeg haft sat alle mine penge i det her hus her. Så derfor så har jeg startet forfra igen med min konto. Og til at starte på, der gælder det om at have et lille R. Og så er der en lille smule omkostning ved at lære det her. Det er de der handelsomkostninger. Og så er vi tilbage til, vælg den rigtige mægler, hvor handelsomkostningerne er så små som muligt. Saxo og Interactive Brokers er dem, som vi bruger, som jeg bruger. Det er sikkert. Der er jo ikke nogen handelsomkostninger ved at backtrade. Okay, det var også lige en lille salgstale herfra. I finder os alle de her steder. Vi er ikke mega meget på Instagram eller på X, men vi er ret meget på YouTube og Facebook og følger os derude. Giver det anledning til spørgsmål, det jeg lige har sagt, både i tradingplan og det der med at komme videre og få succes? Og mens I taster, så kan jeg fortælle jer, at vi har ikke snakket mega meget om psykologi på det her kursus. Men jeg tror, jeg startede med at sige i tirsdags, at psykologi fylder betragteligt mere, end man skulle tro, for at blive succesfuld med det her. Det gør ondt at miste sine penge, i særlig grad, når man har gjort det par gange i træk. Og så kommer alle de der irrationelle følelser, som fear of missing out og frygten for at miste penge ind, og så begynder man at lave dumme ting. Det er derfor, vi lægger så meget vægt i tradingplanen, så meget vægt i backtrading, og så meget vægt i vores fællesskab, hvor vi hjælper hinanden til at overholde reglen. Og også, hvorfor vi lægger så meget vægt på tradingpsykologi i vores mentorgruppe.
Jamen, klokken den er blevet 21:36. Jeg er imponeret over, at jeg gik mere over tid. Jeg var lige ved at blive grebet af backtrading. Tak fordi I kom. Det har John siger tak for 3 gode aftener. Ja, det er lige tilbage til jer. Jeg har virkelig hygget mig. Og det er altid rart at få lov til at undervise engagerede mennesker som jeg selv, som er interesseret i det, man underviser i. For dem af jer, der ikke er medlemmer, så håber jeg at se jer over i vores fællesskab. Den første måned er gratis, så I kan poppe over og se, om det her er noget for jer. Og ellers så må I have al den held og lykke på markedet, som I kan få. Jeg håber virkelig, at I når jeres mål derude. Husk på, som jeg sagde i analysen her i lørdags, vi står nok over for et større dyk på det amerikanske marked frem til præsidentvalget, så lad være med at være alt for bullish indtil da. Og med disse ord, tak for i aften, og tak fordi I kom. Vi ses derude. Hej.